har 50 bands, både fra Danmark og internationale navne, men særligt med fokus på Skandinavien. Det er fantastisk, at vi har fået sådan en bred vifte af undergrundsbands, som er rigtig relevante på mange forskellige måder musikalsk. Vi har både fået nogle undergrundsband, som har noget spilletid i radioen, men også prøvet at få samlet sådan, hvad skal man sige, rigtig mange forskellige genrer, som symboliserer, hvad psych er. Jeg synes, det er fedt, at vi kan have sådan et udknaldet band som kogekunst op fra Aalborg, som bare smadrer afsted. Det er sådan meget eksperimenterende. Og så er der sådan noget som Sonic Dawn, som er meget mere melodisk og mere sådan 60'er beat. Kender I de der? Jo, de er svensker, og det kunne jeg godt anbefale, fordi det skrev jeg lige ned. Det gør ikke noget, man hører hele koncerten til ende, synes jeg, fordi så starter man det er okay. Nyt. Kan I anbefale mig Indian Julie? Ja, det er dit amerikanske band. Så har vi sådan noget instrumentalmusik, papir. Lasse Krog Andersen. Jeg har spillet til Psychfest lige nu her med mit soloprojekt, hvor jeg spillede min EP Soon I'm Gonna Need Valley Floor Dreams. Det er lang tid siden jeg har set Love Coffin. Det glæder jeg mig til at se. Anders, og jeg spiller i Bleach Blondes. Jeg tror det bedste ved Psych-festivalen, det er, at det er en stor glæde ved at spille musikken, fordi der er bestemt ikke særlig mange kommercielle interesser i at spille Psych, og særligt ikke i Danmark. We are Oracles, a band from Germany. We got invited to play this year's Copenhagen Psych Festival. We were really psyched to do this. Og så er der også deres bands med Kausasui, som måske er mere over i stoner rock. Jeg er meget succesfuld. Det var udsolgt. Jeg synes, vi kommer rigtig godt rundt om både hvad den danske
undergrund, som er ret stærk lige nu. Hvad det ligesom består af, men også hvad der er spændende i Sverige og hele Norden. Og så har vi også et par internationale navne.